Odlo Windproof hedder produktet, som jeg nu vil fortælle jer lidt om. Og jeg vil simpelthen starte med at vise den. Her kommer den simpelthen. Odlo Windproof er en langarmet, som er svedtransporterende polyester på ryggen. Og så er der en windstopper foran. Det er et suverænt produkt her til efteråret. Nu når der måske er 10 grader, 15 grader udenfor, og der stormer. Og det sker faktisk rimelig ofte her i Danmark. Så har du den her. En tynd, svedtransporterende langærmet trøje, som du tager ud over din t-shirt og løber i. Det er simpelthen et genialt produkt. Jeg kører lige kameraet lidt ned, så I kan se det. Og den kommer både i langærmet og kortærmet, i rød og i sort, og med svedtransporterende ryg. I får lige set den kortærmet også, den kommer der. Perfekt. Den langærmede, den koster 600 kroner, og den kortærmede, den koster 500 kroner. Og den kortærmede kommer i blå og sort, og den langærmede kommer i den her røde, orange og sort. Suverænt produkt. Det kommer også til piger, der har vi den dog kun i sort. Odlo Windproof. 5,99. Kortærmet 4,99. I løbet kommer ned. Tak for i dag.